Velkommen tilbage til jeres allesammens yndlingsspil, Ytis-revid, og vi har... Okay, jeg har gennemført over halvdelen nu, faktisk, efterhånden. Yeah! Okay, min knogler var ikke så stærk. Velkommen tilbage til Ytis-revid, hvor Sami hun lige har fået tæsk. Velkommen tilbage til Ytis-revid, hvor vi mangler at gennemføre tre verdener. Eller faktisk, okay. Vi mangler også, du ved, dropper. Ja, yeah, lige præcis. Men dropper skal I nok få. I skal bare nok få roligt. Dropper. Du ved, vi gemmer lige det bedste til sidst, I ved jo, så... Vi har ikke glemt dropper, okay? Bare rolig, guys. Bare rolig. Det var dejligt sødt. Nå, det var en hel mundfuld, du er vant det der. Kender du det der, hvor man faktisk trækker, holder vejret lidt i virkeligheden? Wow. Ja, det er virkelig bare den der, hvor man bare siger, åh nej, jeg drukner mig. Det er også ligesom, når man er under en bro, eller så der for eksempel Limfjordsbroen i Aalborg, så siger man altid, at man skal holde vejret, når man er under broen. Problemet er, hvis man er i myldretid og i trafik, så er det altså ret længe, man skal holde vejret. Du skør i bolden, sød. Undskyld. Det er sådan en Aalborg-ting. Det er Aalborg-skort, where you at? Det værste er ikke de der kyllinger der, ikke? Der er faktisk mange af stederne, vi aldrig var inde og kigge efter kyllinger. Jeg var faktisk i dag, jeg var faktisk lige før, ikke? Jeg gik ind i survival, jeg fandt en kylling derinde. Den var gemt mega godt. Og så dropper har vi jo faktisk ikke kigget efter kyllinger, men det kommer vi selvfølgelig ind til at gøre. Det kan vi jo altid prøve at gøre, når vi når dropper. Det kommer vi selvfølgelig ind til snart. Labyrinth! Den lyder sjov. Den ser fancy ud. Ja, yeah, det vil jeg gerne få i dag. Vi skal en labyrinth. Ja, yeah, vi skal prøve den i dag. Nej, søde. Søde. Men hvad? Der er en portal nede under her. Kan du se under hvad? Under den der? Hvis du kigger, ja. Det er der også her. Hvad er det her for et uhyggeligt labyrint, vi skal igennem? Ej, det ser spooks ud, det her. Det ser mega sejt ud. Det er mega sådan ødet. Det ser mega spooks ud. Nej, det er en labyrint. Okay, det er virkelig en rigtig... Sisk, fortæller du mig, at der er en af os, der er ovenpå, og den anden er nedenunder, og så skal vi... nej, skal vi samarbejde? Det er vel ikke så slemt. Okay, skal jeg hoppe ned, så kan du hjælpe mig. Jeg synes, du ved, jeg er dårlig til at forklare. Kan vi gøre det omvendt? Nej. Okay. Jeg skal lige... Okay. Ikke den vej i hvert fald. Okay, tak. Der, og så... hvorfor er der lyserød derovre? Mystisk. Okay, du er faktisk på vej. Du tager ikke den der vej! Jeg har knap nok guidet dig! Ikke den der vej! Du må ikke gå den vej! Jeg har knap nok guidet dig! Så er det faktisk den rigtige vej. Jeg kan faktisk godt trykke på knappen nu. Er der kyllinger? Jeg prøver lige at høre, om der er en kylling. Okay. Jeg tænker, kan man ikke gå ud i det der? Kan man komme over til det der område derovre? Kan man gå ud af labyrinten? Altså der var et sted, der havde noget lyserødt. Jo! Okay. Hvis du går tilbage, og så op. Ja, nej. Op? Den der, ja, lige præcis den vej. Og så ned der, så var der næsten en bok. Ja, der er der så meget. Der er så meget en bok-bok-bokker herinde. Ja, fordi der var lyserødt. Se, så her. Fik du den? Så det her. Du må være en bok-bok-bokker herinde. Ja, der må. Det er der også. Hey! Hey! Oh my god, jeg kan ikke nå den. Er den lilla? Er den lilla? Jeg kan ikke... Den er lilla. Ah! Nå den! Nej, så! Men vi skal have en lilla kylling. Skal jeg lave sådan en? Oh my god, det er jo svært. We need the lilla chick. We need the hot chick. Oh my god, det er jo sygt svært. Hvorfor skal du også absolut være så højt op? Godt, så vi får aldrig fat i den kylling her. Ja, jeg fik den! Du fik den! Good job! Oh yay! My god, jeg fik den sød. Vi har 10 bok-bok-bokker. Sådan. I did it. Good job, we did it, fam. For jeg tror som sagt, det er en secret boss eller sådan noget. Yeah. Kan du huske, det der var en ytis revid, hvor den final bossen, det var en kylling? Det var en kæmpe boss, og så var der en kylling inde i bossen. Det er faktisk rigtigt. Tror du, det er derfor, vi skal samle kyllingerne? Ja, det kunne godt være. Kyllingen er masterminden. Derfor skal vi samle alle de onde kyllinger. Nej! Oh my god, hvor er den stor! Hey, der er en udråbstegn derovre, så det er nok derhen, vi skal hen. Det er så meget troll. Man skal smage på den her. Oh my god. Nej. Er det en god ting, hvis vi følger med hinanden, eller skal vi være mod hinanden? Okay, den her vej, den er helt broke. Der er ingenting. Okay, god start. Så tager vi den næste vej. Den der, den er ikke broke. Vent, er den ikke jo? Den der er heller ikke noget.
Okay, den er også broke. Allerede bare i starten, når der var, oh my god, sød. Oh, nej. Den her, den går heller ikke nogen steder hen, gør den. Oh, vi kan faktisk hoppe, så kan vi sådan ane noget. Ja, man kan sådan sidde og peak lidt. Det er ligesom i Rollercoaster Tycoon, når du har dine gæster, de står også og hopper. Okay. Oh my god, hvor stor er den lige? Jeg kan slet ikke engang huske, der var en labyrint. Oh nej. Så hvis jeg må låne sådan, du ved, sådan hestesko eller sådan noget, så kunne det jo være, at jeg sådan, ah! Det er ikke sådan, at det er, hvis du spørger om hestesko. Er det her den rigtige vej? Jeg føler, vi kommer tæt på nu. Det er så meget en troll. Nej. Believe me. Jo, okay, det er ikke den her vej i hvert fald. Åh, oh, nej. Hvad med den her vej? Den er så stor, den labyrint. Okay, det er heller ikke den her vej. Okay, det er ikke de her to veje her. Okay, det her. Kommer vi tættere på? Nej, ender den her ikke. Okay. Ender den her ikke. Jeg har ideen, den slutter lige præcis, inden man når hen til den. Nej, den slutter der. No, så. Hvem er herovre? Det er ikke passe, at den er så stor, den er labyrint. Altså, det må da være en troll. Vi må da være tæt. Hey! Did I do it? I did it? Did you do it? Ha! Hey, vent på mig! Oh nej. Jeg tror bare, det var første del. What? Jeg tror, der er mere. Jeg vil også sige, hvis det her var det eneste, der var i labyrinten, så ville jeg da også føle mig sådan pænt snydt på en eller anden måde. Okay, så... Whee! Velkommen nede i labyrinten, søde. Velkommen til Robinson. Girl, velkommen til labyrinten. Welcome to the labyrinth. Jeg skal lige ryste efter, at jeg lige har siddet i vandet. Skal du også lige ryste vandet af dig? Jeg mangler en emote til at lave, hvad hedder, facepalm. Hvad? Så jeg kan lave den der, åh nej. Hvorfor skal du facepalm, hvor jeg er sej? Okay, hvad er det hernede? Det her ligner en ny labyrint. Åh nej. Det er også en labyrint. Okay, så man skal, vi skal igennem alt det her. Hvor er du gået hen? Jeg er literally lige bag. Nå, okay, nu er der, okay. Okay. Jeg forsvinder også lige pludselig bare fra labyrinten. Hey, jeg... hey. Oh! Den slukkede for den der. Oh, okay, så skal vi finde nogle blå. Kan vi gå op her? Nej, det kan vi ikke. Åh, det plejer man normalt at gå. Okay, så der er alle mulige forskellige veje, og vi skal nok finde nogle flere til at åbne med. Det er en grøn vej. Okay, og den åbner den blå. Den blå vej. Og der er også en gul vej der. Åh, nej. Det er sådan noget, hvor man skal huske. Jeg har sagt, det er den grøn vej, søde. Oh my god, der er meget. Det er gul. Yeah, good job. Hvad vej var nu den? Det var til højre. Jeg kigger bare lige herover lige for at se, om der er noget. Okay, fordi jeg har jo ikke nogen sted. Jeg er glad for, at jeg ikke gennemførte den her alene, fordi hvis jeg var alene, ikke? Ja. Så var jeg aldrig kommet ud. Ja, det er også... Ved, så er jeg var ligesom de der escape room, hvor man bare så... Jeg kan ikke komme ud. Okay, her er der et eller andet. Her må der være en anden farve. Så prøver vi så at se, om der er en anden farve her et eller andet sted. Oh, orange. Good job! Jeg har faktisk ikke set en orange nogen steder. Jeg går bare lige rundt igen og kigger, om der er et eller andet. Det kan også godt være, at der kun er en, og så skal man bare videre. Det ligner lidt indtil videre, der ikke er to i sammen. Det kan også godt være. Fordi så er det den her vej her, og vist. Det skal i hvert fald ikke. Nej, det var ikke orange. Det er brun. Og så er det også brun. Ja, lige var orange så ude i main. Det kan faktisk godt være orange vej i main, nu hvor du egentlig siger det. Nej. Så vi skal virkelig få åbnet alle døre. De er alle sammen lukket, så der er en eller anden dør, vi ikke har set endnu. Åh nej. Godt, vi har åbnet orange. Vi har åbnet... det er herovre! Hvor fandt du? Ja, herovre orange. Så må den åbne op for en anden en. Lol! Did you get it? Good job! Og så tror jeg ikke, der er nogen grund til at gå i den her del endnu. Det virker som om, at hver del har en og en åbner, og det er det. Så jeg vil også gerne have æren at trykke på en af knapperne. Så må du være lidt hurtigere. Sæsk, min tykke ben kan ikke klare det! Gotta go fast! Jeg prøver! Gotta go fast! Nej. Okay, der er to veje her. Vi starter med den lige ude, så. Okay. Den er der ikke. Okay, lige ude, den er totalt ude. Hey, se, der er en grøn dør, jeg sagde det jo! Ja. Det er samme døren. Det er det, jeg siger, det er samme døren. Så du kan åbne den bare ved at gå i nærheden af den. Så kan du bare stå i nærheden af den, så kan du bare sådan her. Se, det er mig. Skal jeg prøve? Skal jeg prøve at give det et forsøg? Okay. Jeg tror ikke, det virker sød. Jeg tror ikke, du er grøn nok. Du er ikke grøn nok. Grønskolding. Fortæller du mig, hey, blå! Lyseblå eller mørkeblå? Lyseblå. Okay, fordi jeg tror faktisk, det var i starten.
Oh. Det var en af de første døre, der var både lyseblå og mørkeblå i starten, kan jeg huske. Og selvfølgelig også lilla. Får man ikke stedsans, når man kører meget bil? Se. Oh, derovre! Ja, præcis, det er den mørkeblå. Ups, undskyld, jeg kan ikke så godt blå. Ligesom Siske kan ikke forskellen på pink og lilla. Det kan jeg godt. Siske kan ikke forskellen på pink. Det kan jeg godt. Det kan han ikke. Hvad er det der for en farve på gulvet? Ja, det er det, jeg vil spørge den dig lilla. Om. Godt, du ikke kalder det pink, eller så vil det er da lilla, det er da klart og tydeligt lilla. Nogle gange, så kan du ikke forskel. Okay, okay, det er ligesom, at I siger, at der er en forskel mellem lyserød og pink. Det er der også. Nå, pink, det forestiller mig sådan, du ved, sådan neon pink, du ved, sådan en rigtig skrige pangfarve. Hey. Hvorimod lyserød, det er en rød, der er lys. Du ved, sådan lidt, du ved, sådan sakura-farvet, sådan kirsebærblomsterfarvet. Det er lyserød. Den farve kan jeg godt lide. Vi åbnede en grøn. Åh nej, vi skal tilbage igennem. Åh, vi åbnede grøn. Vi skal tilbage igennem her igen for at finde den grønne. Oh my god, så ved du hvad, det her det er et eventyr. Det er Robin Samse speedrun, det her. Velkommen til Robin Samse speedrun igennem labyrinten. Labyrinten. Oh, så åben her. Hvor jeg er ved at få ondt i hovedet, der skulle gemme de her labyrinter. Så skal vi bare finde noget her. Åh, der er turkisblå. Det er slet ikke så slemt der. Altså, jeg føler faktisk... Hey, se! Der er den igen! Det der, det er pink! Det er lyserød! Det er pink! Det er lyserød! I swear, det er lyserød! Jeg kan faktisk ikke huske, om den skal være tændt. Jeg mener, den skal slukke. Skal den dø? Eller, jeg kan lige høre, om den brækker. Okay, det skal slukke. Den der lyd er så overdrevet. Den lyder så falsomt! Den fandt vi herovre! Hvor er... Og du pink det herovre, den åbner. Ja, lige præcis. Vi klarer det hele. Robin og Sammy, de klarer alt. Ja, indtil videre, synes jeg da faktisk, nej, den her lukket. Den er til kild. Nå, det er fra indgangen. Den er fra indgangen. Så skal vi igennem herover, og så igennem her. Og så her skal vi til højre, fordi så kommer vi ud til main igen. Hvordan husker du det? Det ved jeg ikke. Jeg har bare god stedsans. Og se, der var der lyserød pink tingeltangel. Det er pink. Så. Nu er det mig, der går forrest. Hvad vej søde? Okay. Hvad er det ikke den vej? Jeg går forrest igen. Søde, der er to veje nu. Hvad fin vej? Hey, her. Der er blå. Og så kan vi gå igennem den her vej nu. Og det værste, der var jo to turkisblå. Ja, var der ikke det? Så vidt jeg husker. Ja, var der ikke det? Var der ikke to gates, der var lyserød blå? Det var igennem den grønne. Og jeg herovre. Ja, lige præcis. Hold op, men jeg kan godt lide, vi faktisk... Men lige hvad? Den har vi allerede haft. Er det magenta, eller hvad? Det må være magenta. Er det så over i main, at jeg vi har åbnet? Jeg så også tænker, om det kan være over i main. Nej, jeg går den forkerte vej, men nu gør ikke, hvad det gør. Main også havde lilla, men jeg ved ikke om magenta og lilla. Det kan faktisk godt være, det er på grund af, at gulvet er jo lilla, så det kan være, de bliver nødt til at bruge magenta. Åh, se! Nu er den her åben, hva'? Okay, vi er i hvert fald herovre. På rette spor. Ja, det er herovre! Ja, lige præcis! Jeg tænkte det nok! Wow, vi er faktisk... Det er samme, jeg er mega klog. Men hvorfor er der pil, der går den modsatte vej? Det kan jeg ikke lide. Jeg kan ikke lide det her. En hvad? Man skal speed up! Yeah! We did it. Men har vi så did it? Har vi did it den helt? Det mener du ikke, vel? Den er lige der! Den er lige der! Let me in! Oh my god, det er ikke, lige foran os. Det er ikke komplet did it, det her. Nej! Okay. Hvorfor en tager vi først? Den blå? Den grøn, vi tager grøn. Grøn, det er min farve. Nej. Så kan vi tage blå bagefter. Okay, hvad er der herovre? Her, der er også en masse tools og sådan noget. Der er tools fra højre og der venstre. Der er noget nom. Er det her sådan lidt mere sådan... Sådan barrels. Nej. Der er en edderkop op. Hej. Er det her så en labyrint? Ja, det tænker jeg også. Eller er det her mere et puzzle-agtigt? Eller mere et fængsel. Det ligner mere et fængsel. Her er der kage! Hey, gider du godt at være med dig, mand? Skyd mig din grimme edderkop. Se, der er kage! Der er nogle pile. Der er nogle witterpile. Der er armbryst. Eller der er også et vandfald her. Har vi kigget i det? Nej. Der er en creeper herinde. Det kan være, vi skal have den. Den dør nu. Den witter. Witter? Det er fordi, det er en witter arrow. Så den kommer til at dø lige så stille og roligt. Synes det er synd. Du forgifter dem bare. Her er der armor. Søster, for Kane!
Der er armor her, søde. Den kunne have dræbt Kane, søde. Er det her blevet survival, eller hvad, ja, hvad foregår? Ja, det er noget der? Af en... hey, der er en seng med grøn. Se, søs, det her det er mit soveværelse. Ja, det tog sig. Det her det er mit... Prøv at se, jeg har direkte en pejs. Det her det er mit soveværelse. Så Meisensen pejsen herinde. Det er Meisensen pejsen. Meisensen pejsen. Det er mit værelse. Do not disturb. Do not disturb. Det er Meisensen pejs. Exactly. Oh my god, sød. Hvordan skal vi finde rundt i det her? Altså, jeg har aldrig sagt, at jeg kan nej, alle rummene ligner hinanden. Der er strength potions, du kan få her. What? Jeg tror, vi har været her. Ja, det hele ligner hinanden. Nej, det er løgn. Det er sådan noget rigtig... nej. Det er sådan en rigtig en, der kommer til at forvirre en helt vildt. Jeg kan ikke finde rundt i mit eget hjem. Nej. Hey! Hvad? Lad mig sej! Skal vi have dig med ud? Kom så, lille ven. Kom så. Kom her. Kom her, lille ven. Yeah, kom her. Kom her. Åh, se den her creeper-kappe på. Den yeah, den er lidt sød. Den har en creeper-kappe. Synes, den er kæmpe fan af creeper. Nja, lama. Kom her, lama. Ja, ja, jeg holder øje med dens bagdel, så holder godt. Du øje med dens fordel. Kom her, lama. Hvad skal vi kalde den? Kalder den Troels. Er alle navn, du kunne vælge at give den? Troels. Lamaen. Lamaen Troels. Synes du, den ligner en Troels? En Preben. Den næste, hvis vi kommer en lama til, så kan den hedde en Preben. Der må nok være flere lamaer til der. Så spørgsmålet bare, hvad vej vi skal hen. Ja, det er spørgsmålet, hvad vej det er. Er det ikke her? Jo, det er her! Lol, har du Troels, skal du her? Skal du her en Troels? Jeg var lige bange for, at den dræbte Troels. Ja, det var rigtigt sød! Og der er sådan en... Kan du ikke sætte den op på den og snor op i toppen? Hvor blev den af? Du har den. Ja, jeg har den. Så sæt den fast derop. Sådan her. Ja, yeah, nice! Nice job! Wow. Okay, så vi har fået Troels på tronen. Jeg vil være med, at den her hedder Preben, der er herovre. Er det Preben? Det må være Preben, der er den næste. Jeg synes godt, der er mange monstre her. Hey! Stop! Du skal ikke give dem styrke, søde! Ups, jeg vil gerne give dig styrke. Så giver du dem det! Ups! Det er en seng igen. Ja, det er ikke... Det må være dit soveværelse. Ja, det må være mit soveværelse. Det er dit soveværelse. Hvorfor er mit soveværelse så sådan... Så gemt væk og fyldt med monstre? Hvor er Robin Samsø sengetøjet? Ja, hvor er Robin Samsø sengetøjet, som jeg kan få på robinsamsø.dk? Det synes jeg faktisk var en god transition. Ja, det var det faktisk. Det var faktisk en rigtig god og lille... Se. Hej, søde. Prøv at se, hvem jeg har fundet. Har du fundet Preben? Jeg har fundet Jonas. Okay, så det var ikke Preben, du fandt Jonas. Du har fundet Jonas. Se. Jonas, han er rigtig glad. Okay, så holder... Jonas, skal du så komme? Så, Jonas. Ja, jeg holder øje med bagdelen, du holder øje med fordelen. Jeg skal nok få skubbet ham. Der er en kiste herinde. Kan du vide, der er noget nice i den? Altså, der er kage. Der er et svær med knockback. Værsgo. Må jeg få det? Thank you. Det skal nok hjælpe os. Kom så, Jonas. Nu skal du ikke strige mod. Se, lol. Nemt. Lol, easy. Good job. Så, op med dig. Perfekt. Good job. Så nu har vi både Troels og Jonas. Okay, så skal vi over til den tiskugle. Den tiskugle. Min anden yndlingsfarve, faktisk. Tiskugle. Altså, ikke det sidder. Hvem er det så? Nej. Det er mit andet soveværelse. Ja, det er der, du har tisset i sengen. Samme tisser i sengen. Det gjorde jeg faktisk i mange år. Det gjorde jeg. Se selv, der er ikke noget i vejen med se, det. Der er ikke noget skam i at tisse i sengen. Det kan man ikke rigtig gøre noget ved. Det kan man ikke gøre noget ved. Altså, man skal huske, at man er en lille bebs, når man går med blæse, så kan man især ikke gøre for det. Der er du kan få pilene. Værsgo, tag den. Thank you. Jeg har alligevel den der krydsbue. Vi må næsten snart være her. Vi må næsten snart have fundet. Det må være Preben. Har vi et dagens spørgsmål? Et dagens spørgsmål? Det værste er, at dagens spørgsmål er sådan ikke, om andre folk har... Om andre folk... Du ved. Det er et meget specifikt spørgsmål. Hej, det er Preben! Hej, haft det, hvordan det hedder. Tisset buksen. Det er bare så specifikt. Ej, Preben ser sød ud. Det har den på sig. Og den er lidt mere gylden i det. Ja, jeg synes, den ser mega sød. Jeg kan virkelig godt lide farven på den. Den er sådan... Den ser sådan lidt guddommelig og gylden ud. Der kan også være, den hedder Dio. Det kunne faktisk også godt være. Ej, den er en Preben. Dio! Det er Preben, det her. Kom så, Preben. It is me, Dio! It is me! It was me!
Ja, jeg er herovre. Ja, jeg tænkte det kom nok. Kom her, Preben. Mangler vi så ikke kun én? Jo, vi mangler kun én, Preben. Sådan, let's go. Det er den røde. Det er den røde. Det er den sure Preben, søde. Nej. Okay, så vi har glad Preben og sur Preben. Ja. Hvorfor hedder han Hvorfor har vi to Prebener? Det er fordi, at de begge to har det samme navn, men så var der bare en af dem, der bare viste sig at være mere sur end den anden. Okay, så vi har glad Preben og sur Preben. Hey, det er dit soveværelse. Det er din anden yndlingsfarve. Ja, det er mit andet soveværelse. Det her kommer ind, når jeg er mega sur sød. Nå, så passer det meget godt, det her værelse. What? Men siger du, jeg er altid sur, eller hvad? Ja. Nej, jeg er mega sød. Jeg er ikke altid sur. Hvorfor fandt vi sur Preben så hurtigt? Så sur Preben. Kom her, din lille møjung. Kom så, sur Preben. Nu skal du ikke være så stædig. Dine andre brødre venter på dig. Ja, så godt, du er ved at vente om, sur Preben. Hvorfor er sur Preben meget nemmere at finde i forhold til alle de andre? Det ved jeg ikke. Det kan være, fordi han råber. Han er sådan der... Så, værsgo, Preben. LOL! Vi gjorde det! We actually did this, so. We actually did this! Jeg var lige ved at sige, hvor knappen. Jeg gik sådan hele vejen rundt om, kunne finde den. Er du klar? Oh my god. We did it! La! Måtte skulle til at sige ultot. Mega nice. Skal jeg have æren? Ja! Yeah. Analyzing data. Analyzer item. Stand back. Ta-da! Ta-da! Indsæt Legend of Zelda-lyd. Men det betyder det faktisk ikke. Det eneste, vi mangler, det er Adventure. Adventure og Elytra, og så selvfølgelig Dropper. Dropper. Jeg ved faktisk ikke, om det er Elytra, for at være ærlig. Jeg ved... Jeg ja, det er værd. Nå, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Åh, ja, vi mangler 3. Vi er virkelig ved at nå vejens ende. Så der er faktisk lidt mere, vi mangler, søde. Ja, selvfølgelig er der det. Nej da. Jo da. Ikke Elytra. Nej. Adventure lyder lidt mere spændende. Jeg er så dårlig til Elytra. Så det kan vi ikke. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke Elytra. Kan du ikke Elytra? Du kan altid prøve at øve dig. Jeg skulle til at sige, du kan altid prøve at øve dig nu. Ved du hvad? Som sagt, vi mangler kun 3. Vi har gennemført labyrinten, og vi gjorde det faktisk virkelig godt. We did it. Vi var top skilled. Vi var top skilled. Det synes jeg skal have en klapsalve. Jeg synes også, vi skal have en lille knap. Klapsalve. Sådan her. Ikke punch. Yeah. Så ved I hvad, folkens? Vi vil sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med i Labyrinth i Ytis Revet. Og hvad vil jeg sige? Ytis Revet, tak for smad. Og husk at lægge et kæmpe stort like, hvis I gerne vil se mere af Ytis Revet. Hey! Tak for smad, og ja, bye bye!